Velkommen til månedens film. Mit navn er Emil, og jeg vil gerne anbefale en helt speciel animationsfilm for hele familien, nemlig Min nabo Totoro af Hayao Miyazaki. Til dem, der ikke tidligere har stiftet bekendtskab med det japanske animationsstudio Ghibli, så er der masser af gode øjeblikke forude. Studio Ghibli og Miyazaki, som har instrueret den her film, de er nemlig kendt for deres helt unikke animationsstil, som alle har en ret særegen måde at formidle både de episke og mere hverdagsagtige fortællinger. Min nabo Totoro, det er historien om de to piger, Satsuki og Mei, som flytter på landet med deres tider lidt distræte far. Børnene skal vende sig til et nyt miljø, og samtidig vente længselsfuldt efter deres mor, som er indlagt på hospitalet. Det filmen indfanger så smukt og farverigt, er hvordan børnene håndterer de svære følelser, der opstår, når man er et helt nyt sted uden sin mor. De går til verden med en nysgerrighed og en fantasi, der sætter nogle helt magiske oplevelser i gang. Og som voksen ser, kan man bare sidde tilbage med en enorm ærefrygt over uskyldigheden og opfindsomheden, der folder sig ud. Min nabo Totoro kan du låne på biblioteket og se derhjemme med hele familien. Den får den varmeste anbefaling herfra. God fornøjelse.